Ej, hvad så YouTube? Vi skal se, hvordan I laver en skin. På newgrunge.com. Det er en ny skin. Så laver vi hans hoved. Okay, vi starter med. Okay. Ej, det var en fejl. Okay, så ser vi her. Godt. Dun, dun. Dun, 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 dun. Godt så. Så skal vi også farve det der. Spiste du det på tallerkenen? Nej. Fordi det var den del, der skulle smides væk. Du spiste giftsækken. Jeg var nok hellere på Jeg sidder lige og spiser en popcorn. Jeg kan tåle giftsækken. Der er ingen, der kan tåle den. Der er giftsækken. Okay. Wow. Ja, du tåle det, var hårdt. Fedt, ikke? Okay. Faster. The kids in the playground turning back. Just cause we're all out of whack. It's over from Kalisha, it's alone. No sex coming on in this girl's phone. East, west, north, south. From Kalisha down. Godt. New layer, custom, body.
so he can see past all his hand. Pointing east, west, north, and south. Kamisha's got one ugly mouth. Tak. Tak, piger. Mange tak. Nå, hvad synes I så? Handler alle sangene om tænder? Jeg kunne lige pigerne, men dig vil jeg nok få trukket ud. Præcis hvad jeg tænker. Det er ikke showet, jeg jammer over. Det er min mave. Cody har forgiftet mig. Ja. Jeg lagde mad på tallerkenen og sagde, du ikke må spise det. Før mig bort, han betjent. Min undervandslav er nu fuldstændig under vand. Og det er godt, ikke? Nej, det er ikke godt. Den er ødelagt. Jeg har fundet mig. Der er tørklæde på. Jeg er gået for vidt. Jeg gifter dig ret med samme er jeg. Den, der har gjort det, den der er ansvarlig, det straks det bort. Og smidt hjem fra jeres ting. Wow, jeg har ikke set forskel så rart, siden det var 5 dage, jeg håbede, han var sat. Alle kom til at sidde på voldstedet. Men jeg nyder også folk, der kom til at forsvinde, og det tog om cirka en måned at vende tilbage til hotel. Tænk sig, at Måsby har slået nogen hjem for skibet. Det er frygteligt. Det er ikke det samme, hvis ingen af os rejser. Nej, for altså, jeg har aldrig haft sådan nogle venner som jer. Tja, faktisk har jeg aldrig haft venner. Selv som lille havde jeg udelukkende fantasibekendte. Hvem kan have gjort noget så utroligt dumt og destruktivt? Jeg er ret sikker på, at de tænker om dig. Nå, vi vil samle dig. Hey. Hvorfor går I ud fra en jagtskole? Jeg har ikke lavet noget, siden jeg kom vidne til Emmys skibsrum. Hvornår gjorde du det? I morges. Wow! Så er mor noget stolt af dig. Okay, så save. Okay, om 2 minutter så laver jeg lige, så kommer vi lige en pause på. Så går vi videre til armene. For jeg forlader skibet, når jeg siger, jeg oversvømmer Aqualaugen. Var det dig? Nej, jeg vil bare væk med det her fylde vægt. Men London, det er alvor. En af vores venner vil måske lige mit hjem fra skibet. Hvad er det, du laver? Jeg hæfter altid, og jeg er ked af det. Wow, de rødder er færdige. Lange. Nej. Ikke godt. En superdupergødning meget rødderne til at vokse direkte gennem højheden af gulvet. Hvad hvis de har strækt sig ned gennem skibets skrog? Og så skal knuse vinduet i Aqualaugen. Det er min skyld. Jeg ødelagde Aqualaugen. Jeg bliver bortvist, og den bort fra skibet. Vil det være Bully? Hele Aqualaugen-kassen er måske min skyld. Hvad mener du? Jo, den fodboldkastrop. Øvede jeg videre på at være sushi-kok. Måske ramte en kniv på vinduet og lavede en hård i krævende, som jeg ikke så. Hvilket igen beviser, at intet godt kommer af din sushi-hiki. Okay, så er vi klar. Er det måske min skyld? For lige da du ud af Aqualaugen i fuglebukse i dit toilettet. Okay, vi er klar igen.
Sådan der. Næste. Det er benene. Relax. Okay. Okay, så er vi klar til næste. Det er hatte. Sådan en, tror jeg. Jeg tror, jeg vil lave nogle høretelefoner. Så... Du! Sådan der. Okay, og så er vi... Ja, godt. Sådan ser min skin ud, så export save. PNG. Driver. Skin. Okay, skin man. Okay, så gemmer vi... Nej, Hvis vi ser noget... vi gør lige sådan, vi sletter den lige igen. Vi gør lige det. Men... Der var lige en ting, jeg glemte. Og så er det vigtigt at trykke .png. Gemmer vi. Og så kommer den der lige om lidt. Ja, der er den. Og så kan I bare uploade den til Planet Minecraft eller Minecraft Planet eller sådan noget. Jeg ved ikke lige hvad det hedder. Eller Skindex eller sådan noget. Jeg har uploadet den til Skindex. Men vi ses YouTube.